Vi har lavet en PowerPoint, hvor vi har fordelt de danske partier baseret på værdi- og fordelingspolitik. Værdipolitik handler om de kulturelle værdier, såsom miljø og integration, hvor fordelingspolitik handler om fordeling af goderne, altså om penge og ting som skat. Her har vi fordelt partierne efter deres værdipolitiske holdninger, og hvis de er til venstre, så er de venstreorienteret værdipolitisk, hvilket betyder, at de går ind for miljø og integration, og højre, så er det jo så modsat. Enhedslisten og Alternativet har vi placeret helt til venstre, da de går meget ind for miljø og bæredygtighed og en lempelig indvandrerpolitik. SF er også meget venstreorienteret værdipolitisk. Det første, der kommer op på deres hjemmeside, er ordene SF's helhedsplan, et mere lige og bæredygtigt Danmark. Radikale Venstre går også ind for et grønt Danmark, og som der står på hjemmesiden, vindvejen frem for kulstien. De byder også udlændinge og flygtninge velkommen og mener, at Danmark har et ansvar for verdens flygtninge, men møder dem med krav og forventninger. Socialdemokratiet har vi placeret til venstre for midten, og på deres hjemmeside står der, at integration skal fungere, og at flygtninge og indvandrere skal lære sproget og være i arbejde hurtigt. De siger, vi vil føre en ambitiøs klima- og energipolitik. Vi skal passe på vores miljø og skabe mere natur, hvilket er meget venstreorienteret. Konservative Folkeparti har vi placeret i midten. De skriver, vores miljø handler om balance og opmærksomhed på venstre. Men vi har placeret midten De mener, at man skal beskytte ressourcer, men baseret på hjemmesiden er det ikke noget, de gør så meget ud af. De har høje krav til udlændinge og vil stå fast på de danske værdier. Liberal Alliance er meget højreorienteret og værdipolitisk. De mener, at flygtninge er velkomne, men kun hvis de kan bidrage og skriver, at Danmark ikke skal være et socialt kontor for alle. Dansk Folkeparti har vi placeret helt til højre. De siger på deres hjemmeside, at Danmark ikke er et indvandrerland, og derfor ikke accepterer en multietnisk forvandling af landet. Og her har vi en fordelingspolitik, hvor venstreorienteret fordelingspolitik er til dem, som er lavlønnet indkomst, og hvor højre er meget mere til dem, som er højlønnet indkomst, som også er meget mere selvstændige, og det de arbejder for, det er det, de skal tjene. Altså, de skal ikke kunne hjælpe særlig meget. Men grunden til, at vi har fordelt de forskellige partier er for eksempel Enhedslisten. Vi har valgt at sætte dem til venstreorienteret fordelingspolitik. De mener, at der skal tages hensyn til de almindelige lønmodtagere og virksomhederne har for meget magt. SF er også sat til venstre. Venstre er også venstreorienteret i fordelingspolitik. De går ind for at hjælpe de svageste i samfundet og flere gratis ydelser. Dansk Folkeparti, de ligger også i de er også venstreorienteret i fordelingspolitik. De går ind for at hjælpe de ældre og lavlønnede modtagere, og så skal der også være skattelettelser, så det kan være til gavn for de lavlønnede modtagere i samfundet. Og Socialdemokraterne ligger også til venstre i fordelingspolitik, altså at de er venstreorienterede. Deres menneskesyn er, at de svageste skal have hjælp af staten, altså at de brede skuldre skal kunne hjælpe de svage i samfundet. Så har vi Venstre, som er der omkring midten i fordelingspolitik. De sætter meget vægt på at fordele goderne lige og offentlig service, men stadig skal staten ikke blande sig for meget. Venstre går ind for økonomisk frihed, og at man skal tage sig af de svageste i samfundet, og vi har placeret dem til højre for midten. Konservative Folkeparti ligger et stykke til højre for midten, da de gerne vil have skattelettelser for de højlønnede og går ind for markedsøkonomi, men de tænker også på de svageste i samfundet. Liberal Alliance, de er højreorienterede i fordelingspolitik, da de går ind for mindre i skat og personlig frihed og mindre statens rolle. Alternativet, de er lidt svære at placere i fordelingspolitik.
Der inde på deres hjemmeside står næsten, eller der står rigtig meget om miljø og bæredygtighed. Så dem har vi, ja, de svæver. I fordelingspolitik har vi sat den til. Fordi også når man går ind og læser om deres økonomi, så står der bare meget mere om mere til miljø, altså penge til miljø, for at gøre det mere bæredygtigt. Og så har vi vores kilder til sidst. Vi har egentlig mest brugt partiernes hjemmesider, men vi har også brugt de her følgende kilder.